julemanden og bringe juleglæde til alle unge som gamle. Du bliver sat til at skure gulve og rense ud hos rensdyrene. Det er okay. Jamen det er fair nok. Bare kom ind, når du er klar så. Hvad så, Niki? Er der nogen på mig? En spændetrøje, eller for at anholde mig nu? Nej, hold da op. Jeg vil bare lige høre, om du ikke kommer forbi af julehygget. Jeg har lavet æbleskiver. Bumpet op i hovedet. Men jeg kommer og julehygger med dig snart, ikke? Det er dejligt jul, Simon. Elsker dig rigtig meget. Og jeg skal hilse for nissen, ikke? Klap den lange. Tak. Tusind tak, kære. Alene har jo reddet julemanden og julen for os. Jeg har også fået det allervigtigste.